Ja, så har vi været inde og spise en på Elmely Kro, og det var simpelthen fantastisk. Det var gourmetmad, så det batter til billige penge, fordi det er dineruge. Og ved I hvad? De har fået 6 kokkehuer af 5. Ja, ja, men det må jeg sige, det har de altså. Så det er værd at prøve. I skal altså prøve det. Det er fantastisk, se det. Og flot og dejligt personale. De var bare så søde. Prøv det!